Så inspirationerne til dine tekster, hvordan er de kommet? Jamen et eksempel på en sang, der altså en af de sange, der betyder allermest for mig, det er en sang, der hedder Før jeg sover ind, som handler om min onkel Jens. 23-årig Carl Christian spejler sin musik og tekster i det jordnære. Med inspiration fra egnsfæller og ikoner som Johnny Madsen og Allan Olsen, skriver Carl Christian sig direkte ind i en folkekær tradition af troubadourer, som formår at formidle små åbenbaringer gennem dagligdagens trummerum. Vi skal hen over 5 programmer lytte til Carl Christians sange og høre nærmere om hans liv og musik. Velkommen til Kulturkanalen med programmet Lyden af Midt- og Vestjylland med musikeren Carl Christian Thuesen. Højt på bjergets barm. Så inspirationerne til dine tekster, hvordan er de kommet? Jamen et eksempel på en sang, der flere af de sange, der betyder allermest for mig, det er en sang, der hedder Før jeg sover ind, som handler om min onkel Jens. Og det der med min onkel Jens, det er, at for et halvt år siden, så blev han syg af kræft. Og så var vi over og fejrede nytårsaften sammen med ham, over på hans gård i Stavning. Og det der med min onkel, han er sådan lidt en sjov type. Han er min fars storebror, og den familie, de er sådan lidt sin egen typer på en eller anden måde. Og ja, man kunne sige rigtig mange sjove ting om vores familie egentlig. Men det, der kendetegner lige Jens her, det er det her med, at han har sådan en stor plads til naturen i sit liv. Det her med at gå op i jagt og fiskeri, og hele ens liv egentlig kredser rundt om den natur, der er lige ude foran ens dør. Og så kan små problemer være fuldstændig lige meget, fordi det handler egentlig bare om at komme ud i sin egen lille skov og kigge på dyr og nyde det skaberværk, der egentlig er uden foran. Og da vi så fejrede den her nytårsaften her, så har han det bare rigtig skidt. Og det gjorde bare kæmpe indtryk på mig. Så da jeg kommer hjem dagen efter nytår, der skriver den her sang her, som lidt er skrevet med udgangspunkt i de tanker, han har. Det her med, når man måske snart skal dø. Hvad er det egentlig, der har betydning? Og hvad er livet egentlig for en størrelse lige pludselig? Og så skrev jeg egentlig den færdig. Og her fra en pure siden, min onkel så er gået bort. Og så får sådan en sang jo en helt ny betydning lige pludselig, fordi når man så skal ud og fortælle den her historie her, så er det jo lidt mere med en klump i halsen, fordi at man havde jo lidt håbet på, at den skulle have en åben slutning, sangen på en eller anden måde, men det har den så ikke helt fået nu her bagefter. Så det er klart, når man går ud og spiller sådan en sang, så vil jeg rigtig gerne fortælle historien inden, at den handler faktisk om min onkel Jens, og hvor sej han var, og prøve ligesom at få hele hans person ind i den sang her, så man forstår, hvordan han var, uden at skal sidde og fortælle det, som man gør nu for eksempel. Men så det her med, at man har muligheden for at fortælle historien, inden man skal spille sangen, og så kan fortælle historien igennem musikken bagefter. Det gør også bare, at det bliver en helt anden oplevelse, både musikalsk, men også personligt, i forhold til de lyttere, der nu er. Fordi det er noget andet, end at gå op og spille en engelsk sang med noget gang i, hvor det handler om fester og glade dage, som også kan være rigtig fedt. Men på den her måde her, så kommer man ligesom hinanden ved. Og det lægger op til nogle snakke bagefter. Jamen, hvordan kan det være, at du har skrevet på den her måde her? Er det fordi, du ser på livet på den her måde i forhold til noget tro? Eller sådan, og så åbner det op for mange større spørgsmål. Hvordan er sangen her blevet taget imod, når du har været ude og spille den? Jamen, den er egentlig blevet taget rigtig godt imod. Også nogle af de steder, hvor jeg har spillet med fuld band, hvor man har spillet nogle af de sange med gang i. Når det her nummer så kommer, så ligesom man kan godt mærke, at der kommer sådan lidt en sug i maven, fordi der bliver sådan helt stille. Og ja, man fortæller en historie, som er så personlig, som noget kan være. Og så er det fedt at mærke, at der rent faktisk bliver lyttet til det. At der ikke er nogen, der sidder og småsnakker, eller ikke, at man ikke må det. Men det er jo rart at mærke, at folk faktisk vil. Og at folk kommer for at tage noget med hjem. Og så har der været flere bagefter, der er kommet op. Og nogle kommer bare op og siger, at det var en god sang. Andre kommer op og siger, at den gjorde indtryk på dem. Og nogle kommer op med tår i øjnene og kender måske den person, som sangen handler om. Og så bliver det lige pludselig bare større det hele.
så føler man, det giver mening, det man har gang i. Ja. Så for dig så betyder det enormt meget, at teksterne de er reelle og levende? Ja. Jeg tror, nu har vi stået i så mange valg i forhold til alt det musik her. Der kommer mange tilbud, også når man går op i det så meget, som jeg gør, eller som vores band gør. Og så vil man hele tiden gå skridtet videre. Og så møder man også nogle folk, der gerne vil samarbejde, og nogen tilbyder at hjælpe på en måde, hvor man ikke kan have sig selv med. Og så skal man jo gøre op med sig selv, hvad det er, man vil med musikken. Og jeg tror bare, at det allervigtigste for mig, det er, at jeg kan have mig selv med allerede nu. Fordi hvis jeg finder ud af om 5 år, at det kan jeg bare slet ikke være i, så tror jeg, der er større chance for, at man lægger det mere på hylden. Så det betyder rigtig meget for mig, at jeg kan have mig selv med, og at jeg kan have muligheden for f.eks. at tage min far med op og spille lidt, fordi at det er noget, der giver os noget, at vi har det sammen, og at publikum forhåbentlig også kan mærke, at der er noget fedt over det her med at være nede på jorden og kunne snakke sammen. Altså, musik er en gave, og det behøver ikke nødvendigvis at gøre os til mere end det altid. Så ja, det er meget altafgørende, at jeg kan blive ved med at gøre det på min egen måde, egentlig. Nå, nu tænker jeg, at I lige skal have en lille historie med. Jeg håber, I kan høre det sådan nogenlunde, ellers så må man lige lytte lidt ekstra. Det er sådan, jeg har en onkel på min fars side, som er blevet meget syg af kræft. Og det er simpelthen en vildt hård sygdom at skal igennem. Og det er desværre ikke alle, der kommer igennem den, og det ser desværre heller ikke sådan ud med min onkel Jens her. Vi håber på det, men vi var over at fejre nytårsaften med ham på et tidspunkt. Og der havde han simpelthen så skidt og ligger og siger i sofaen, at nu vil han bare gerne hjem. Og det gjorde bare kæmpe indtryk. Og jeg skulle videre til en anden fest og skulle sove i en lejlighed ved en kammerat, der ikke var hjemme. Så brugte det her billede med at gå hjem til en lejlighed, der ikke er ens egen. Det er lidt sådan, livet kan være her på jord i hvert fald. Nogle gange. Den her sang hedder Før jeg sover ind. Og ja, jeg kan røbe nu, at på et tidspunkt så kommer der et debutalbum fra Carl Christian. Og den skal selvfølgelig opkaldes efter Jens, og hedder Før jeg sover ind. Yes, den kommer her. Find mig livets røde tråd. Giv mig alle dine råd. Længe har jeg gået til et hjem, der ikke er mit. Er det hele kun en funklende drøm? Sig mig, mørket gør det ondt. Så lad mig leve et sekund. Længe har jeg gået til et hjem, der ikke er mit. Er det hele kun en funklende drøm? Og sæt dig ned. Giv mig klart besked. Før jeg sover ind. Følg mig, mens vi går. Rejsen er så hård. Mål vi snart skal hjem til. Thank you.
Vis mig skovens vilde dyr. Og lær mig livets eventyr. Den mørke rytter tager sin tid, men tager den som han vil. Finder ud til det bølgende hav. Fang mig glæden før et suk. Og løft mig til en dag så smuk. Timer bliver til dage og minutter til et år. Om tiden er som tiden var, og tiden er det eneste vi har. Kom og sæt dig ned. Giv mig klart besked, før jeg sår ind. Følg mig, mens vi går. Rejsen er så hård, og vi snart skal hjem til dig. Siden, så fik jeg lov til at varme op for ham, der hjalp mig. Kim Larsens dreng, hvis man skulle være tvivl. Han er mega sej. Og han har skrevet nogle rigtig søde sange. Det er rigtig sådan noget kærlighed, sådan noget. Så man kan lige finde en rigtig sød pige, eller en sød dreng, man holder meget af. Ligger du søvnløs ligesom mig? Stiger du også ud i mørket? Venner, drejer du dig også hvert minut? Bliver du holdt vågen af dit hjerte? De sagde, at intet varer evigt, gør det vel. Alting har sin tid, det er ikke det, du mener, er det? Så hvis du ligger og tænker, jeg gider det længere. Husk, at alting går op og ned. Lykken den vender, og jeg tror, du glemmer. Hvis du går, så går jeg med. Hvis du går, så går jeg med. Og der er ingen varme i det lys fra gaden, jeg studerer. Jeg ligger søvnløs bare ved tanken om, at det forbi, men endet du ikke kunne kurere. Ved du, synes jeg ikke er værd at samle på. Oh, ikke det, du mener, er det. Så hvis du ligger og tænker, og ikke gider det længere. Husk, at alting går op og ned. Lykken den vender, og jeg tror, du glemmer. Hvis du går, så går jeg med. Hvis du går, så går jeg med. Jeg rejser mig fra sengen, for så længe jeg ligger her, er jeg tvunget til at ligge og spekulere. Men hvis jeg ringer nu, så vil du nok ikke engang reagere. Men jeg ved, du er lige så vågen, lige så søvnløs som jeg er. Hør nu, hvad jeg siger.
Jeg ved du ligger og tænker, jeg gider ikke længere. Husk at alting går op og ned. Lykken den vender, jeg tror du glemmer. Ja, hvis du går, så går jeg med. Hvis du ligger og tænker, jeg gider ikke længere. Husk at alting går op og ned. Lykken den vender, jeg tror du glemmer. Hvis du går, så går jeg med. Hvis du går, så går jeg med. Jonathan har ingen venner, lever for sig selv. Dagen går med tunge skridt mod dybet i hans sjæl. Og pigen skrev det sidste brev, det var midt i maj. Sommeren blev så kold i år, og morerne skreg. Kom så, Anders! Jonathan bor til leje og værelset på klem. Der altid har besøg om natten, når han kommer hjem. Og når han ligger sig i sengen, stille falder hen. Så ligger han og drømmer om, at livet er hans ven. Og om for Jonathan giver aldrig op, men glem din nederlag. For kærligheden finder vej, sker for dig en dag. Jonathan har ingen far, hans mor smed ham ud. I skolen var der ingen hjælp, nu lever han som rod. Og Jonathan har ingen venner, lever for sig selv. Dagen går med tunge skridt, med dybet i hans sjæl. Jonathan, giv aldrig op, glem din nederlag. For kærligheden finder vej, det sker for dig en dag. Sker jo nok en gang, at verden ser din ensomhed, sommeren bliver lang. Oh, Jonathan. Jonathan, giv aldrig op, glem det nederlag. Kærligheden finder vej, sker for dig en dag. Ser din ensomhed, sommeren bliver lang. Jonathan, giv aldrig op, glem din nederlag. Kærligheden finder vej, det sker for dig en dag. Jonathan, giv aldrig op, det sker jo nok en gang. Verden ser din ensomhed, sommeren bliver lang. Hvis det føles lidt som om at livet er en test, og hvis du kun møder modstand på din vej, velkommen til Ruben. Ved du, jeg stiller op med hele mit band og holder fest, fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Er du blevet hostlet, har du fået dit hjerte knust, vil jeg bede tossen pæn om at gå sin vej. Jeg ved, du vil gøre det samme for mig. Fordi jeg ved, du vil gøre det samme for mig. Oh, og hvis vi styrte ned på et øde ø, hvis vi kun havde din anden til dag, du skulle dø, så vil jeg være lykkelig og ikke engang forsøge.
ud i verden, men kom for langt væk hjemmefra. Savner du København og sommerregn? Vil jeg hoppe på en flyver for at hente dig hjem, så bare gør dig klar. Og jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Vågner du op i morgen og har lidt ondt i selvtillid? Står du og stirrer dig blind på de mindste fejl? Du er helt perfekt, helt som det er, det skal du vide. Og jeg ved, du vil gøre det samme for mig. Du vil lyve, men du vil gøre det samme for mig. Og hvis vi styrtede ned på en øde ø, hvis vi kun havde din anden med til dag, vi skulle dø, så vil jeg være lykkelig og engang forsøge. På sin kærlighed eller sejle, jeg vil ikke engang savne det. Jeg vil, at vi to kan gå igennem livet og vand, og jeg vil elske dig til verden til mænd. Sagde det vil gå galt for os, stik imod alle os. Så står vi her, maybe langt om længe, stadig dig og mig. Spurgte mig en gang, hvis der var tre ting, jeg skulle være på en øde ø, hvad skulle det så være? Jeg har tænkt lidt over det, og hvis jeg skal være fuldstændig ærlig, så er jeg helt ligeglad med, hvad de to andre ting er, hvis bare jeg har dig med. Jeg ved, at vi to kan gå igennem ild og vand, og jeg vil elske dig til verdens ende. Sagde, det vil gå galt for os, stik imod alle os. Så står vi her, baby, langt om længe, stadig dig og mig. Der er en tanke og en krop, som langt om længe tog sig sammen til at elske lidt med livet. Kunne jeg se dit hjerte banke under bryster, som for længst var blevet taget af alle mulige forgive. Og jo, jeg ventede lange nætter i dine kolde stuer, hvor far i hvert et blik for et
før jeg kunne tro på mine løgne. Og en sandsynligvis korrekt beregning over livets gang, før det var gået. Så jeg ind, helt ind i dine øjne, og forsvandt i et svindlende styrt, og både endnu ikke er noget. Og jeg ventede mange nætter i dine kolde stuer, på farmen, da det fik for et Så hvor gammel er du egentlig nu? Jeg er 23 nu. Du er 23? Ja. Så der er rigtig mange år frem, hvor vi får lov at få en masse lækkert dansk musik. Det skulle du meget gerne være. Det er i hvert fald min plan. Ja. Carl Christian, tak fordi vi måtte få lov at høre din historie. Og få en dybere indblik i din sange og dit liv. Og være med her på koncerten her i aften også. Ja. Velbekomme. Tak. Det her nummer her. Det kan jeg altså et eller andet. Den er ret svær at synge, når man bare er sådan en ung dreng uden den der rigtig mandestemme. Så nu vil jeg rigtig meget, rigtig gerne synge med. Så tror jeg, jeg kender den, når vi kommer i gang. Det var i 1949 eller cirka deromkring. Korea. Skibet hed Jutlandia, og det kom vidt omkring, for der var krig i Korea. Udstyret var kælder til sag, som et flydende hospital. Så synger jeg med. Hey ho, for Jutlandia kommer så. Hvide som en jomfru og tapper som